Jeg har en observation, og det at mennesket ønsker frihed til at indrette sit eget rum. Ønsker frihed til at kunne ændre dette rum i takt med, at man selv ændrer sig, eller omgivelserne forlanger en ændring af det. Og den frihed vil Montana give ved at stille til rådighed en løsning, som tager vidtgående hensyn til funktionelle, kvalitetsmæssige, miljømæssige, æstetiske og etiske forhold. Det er min meget enkle signatur. Jo, ligesom et fingeraftryk er karakteristisk ved det, der er og ved det, der ikke er, så er Montanas udspring karakteriseret ved det, der er og ved det, der ikke er. Det her, det er essensen af form og funktion. Så begynder jeg ligesom en billedhugger at fjerne kanterne og hjørnerne. Naturen er organisk, og jeg har gjort det abstrakte organisk. Jeg har givet kassen form. Så har jeg skabt en skulptur som udgangspunkt for udviklingen af et designsystem, som kan give mennesket frihed til at indrette sit eget rum. Farverne er helt afgørende, for det er Montana, der i virkeligheden med brag og brask har indført farver i boligen. For før det var det jo altså, som vi kan se, træ, der dominerede boligen. Montana tager ikke magten fra dig. Montana er let og vil altid underkaste sig rummet. Det vil gå ind og modulere i rummet, men den vil underkaste sig rummet. Det er jo så naturligt til stede. Der er ikke noget af det, som er for meget. Vores udgangspunkt er making room for personality.